Hej, jeg hedder Jesper. Jeg har ekspert over os. Vi har et stort udvalg inden for Radio TV. Blandt andet har vi de lækre produkter fra Bang & Olufsen. Og Bang & Olufsen er jo et gammeldansk firma, som laver kvalitetsprodukter. Blandt andet har de BeoPlay-serien, som er et lidt billigere produkt, men stadigvæk er den høj kvalitet. Og så har de deres core-produkter, som er fjernsyn og højtalere. Så har du lyst til at komme ind og høre og se noget mere om Bang & Olufsen, så kom ind til os.